Establishing video uplink. Incoming transmission. Denne episode af Balkas Marathon. Vi kigger nærmere på den første trailer til Red Alert 3 og prøver at spotte nogle af de units fra Red Alert 2 og Red Alert 1. Nikolaj, kom nu for helvede! APOC har udgivet fakta om den kommende patch for Kane's Wrath. Vi byder også på, hvad folk fra forummet synes, der skal ændres i spillet. Hvad fanden er det? Vi er klar med endnu et afsnit af Spørg en, der måske ved, hvad han snakker om. Vi kan til den, der giver den måneds kommandsko. Og så fortæller Louise og René lidt om, hvad der foregår, når kameraet er slukket. Og hvad vi ellers har planer foruden Balkas Marathon Danmark. Balkas Marathon Danmark. Starter nu. Keep your weapon ready. We fight for none! For Kane! Orca ready for liftoff. Take out the barracks and stop their numbers! Det er Balkas Marathon Danmark. Jeg er Patrick Jørgensen, og det her, det er Nikolaj Tring Hansen. Det ser omsider ud til, at angrebet er overstået. Men til hvilken pris? Det gamle HQ er ruineret. Det var i sidste øjeblik, vi fik de sidste vigtigste ting med. Nu får vi så at se, om vi kan blive her, eller om vi på et senere tidspunkt er nødt til at flygte igen. Ja, vi er i hvert fald stadig i live, og kan stadig give jer en masse nyt fra Command Conquer-verdenen. Det er nemlig rigtigt. I midten af maj blev den første trailer for Red Alert 3 udgivet. Hvis du ikke allerede har set den, kan du få et klip af den her. Du kan også gå ind på gametrailers.com og se hele traileren eller downloade den i HD. Jeg må sige, det er godt at se en masse af de gamle enheder igen. Og sådan der i 3D. Det giver den mere realistisk look i forhold til Red Alert 2. Ja, hvad der virkelig er imponerende, det er vandet. Det er bare lækkert. Man får næsten lyst til at tage sådan en dukker i. Ja, man skal bare passe på, at man ikke møder en Akula-ubåd. Akula-ubåd? Det er Sovjets nye ubåd. Eller er det den gamle? Forvirrende med al den der rejsende tid. Jamen sæt også de der luftskibe igen, ligesom der er i Red Alert 2. Heroes. Ja, og der er en del andre ting, som minder om de gamle enheder fra Red Alert 2. Som. Dreadnoughts, Attack Dogs, Apocalypse Tanks, Ore Miner, Conscripts og Terror Drones. Hey, vent en gang. Det er ikke Terror Drones. Er det ikke? Den gamle, eller den nye.
stadigvæk med. Uforandret, synes det. I kan i hvert fald gå online på ea.com/redalert, som lige er blevet lavet om med et helt nyt design, og det nyeste er det nyeste om Red Alert 3. Og ifølge Aaron Apop Kaufman vil der 3 gange om ugen være nye styrker, som man kan læse om med hensyn til, hvordan de fungerer osv. Der kan man blandt andet lige pt. Læse om Bullfroggen, Sicklen og Sovjeternes kommando. Det er en ret fed idé, at man kan skyde trooperne ud af Bullfroggen. Jeg elsker ILA. Og så lige endnu en af de her sådan, korte meddelelser. Lad os lave det om til Waldes spekulationer. I sidste episode så Waldes et glas på bordet, som så pludselig i den følgende scene var væk. Waldes spurgte så, hvor var det glas blevet af? Vi kan fortælle, at det glas er tomt og står i opvaskemaskinen. Hvis du har andre specifikke ting, du gerne vil have besvaret, Waldes, så tag og spørg os på, det du ved nok. Snart i denne måned kommer patch 1.01 for King's Wrath. Patchen indeholder en række ændringer for at balancere spillet mere. Der er en del mere, skulle tænke på, når der er 6 nye subfactions med. Der er også rettet en del fejl i spillet, såsom at Titan nu kan blive knust ved at et Epic Unit ruller over den. Simpelt fordi, at det ser tosset ud, når en Mammoth Tank går hen over den. Og omsider bliver beamkanonens rækkevidde forlænget fra 500 til 600, som de ville have det med i patch 1.09 fra Tiberium Wars. Og så ser det ud til, at fanatikerne vil gøre lidt mere skade som før gameplay. Ja, så er det jo også sådan for tiden, at GDI det er noget lort at spille med. Nå nej, undskyld. Dette var fra SLVK 0326, og det kan vi godt lægge med os. I hvert fald ser det ud til, at der på et senere tidspunkt vil komme den længe ventede patch 1.10, som skulle være den sidste for at afbalancere spillet fuldstændig. Men nu er det endnu en gang blevet tid til. Spørg en, der måske ved, hvad han snakker om. Det første spørgsmål kommer fra Seedost. Vil der være mure i Red Alert 3? Ja, der vil muligvis også være vægge, du kan bygge på vandet. Men tvivl bare på, om de også kan undgå ubåde. Så er det fra Jack Anise. Når spillet starter, er det så med grupper af styrker, som i alle andre CSV-spil, undtagen Generals og Command & Conquer 3. Vi tvivler lidt. Vi har hørt, at du vil starte med Cornyarden pakket sammen. Det vil give noget af den der Command & Conquer følelse tilbage. Det næste er fra Big Flopwell. Vil der være terror drones i Red Alert 3, og vil man kunne proppe dem ind i en flag drop? Der er skam terror drones i Red Alert 3, men om du kan proppe dem i disse drops, jeg tvivler. Dog kunne det være rigtig sejt, hvis man også kunne skyde dem ud fra man-kanonen. Det næste er fra Awesome Man. Vil fodfolket være i squads eller individuelt? Helt klart individuelt. No squads. Dette er det sidste fra Jill Game. Hvilken slags faction vil Empire of Rising Sun være? Det har jeg ingen anelse om, Patrick. Siden det er japansk, går jeg ud fra, så er det noget med al mulig mærkningsteknologi. Du vil se japanske skolepiger i deres fine uniformer og japansk anime. Det er det, man typisk tænker, okay, Japan, alle det der 70'er sci-fi. Og nu er det tid til vores hovedpunkt i denne episode. Jeg har lige fået at vide, at David faktisk snød. Det siges, at det var Jim Vizella, som spillede mod Raj, og ikke David selv. Den lille for... Jeg skal sige for... Bare sig en land. Den lille for... Konkurrerer! Hvordan kan man gøre sådan noget? Du burde skamme dig! Michael Talander kommer nu med Command School. Utroligt altså.